YouTube, og velkommen til en anderledes video. Den her gang optager det via min computer. Den her gang optager det via min computer OBS system. Jeg havde en venner på besøg for nylig, og det var en rigtig god weekend. Jeg ved hvorfor det ikke er i OBS, men ja. Og hvad fanden ved jeg? Siger du sandt, eller taler du falsk? Vi kom i tanke om, at vi skulle bestille sådan en her. Og det gjorde vi. Det gjorde dig. Og den er kommet med posten inden for Society Vans hverdag. Det er fantastisk. Og jeg har lige pakket ud. Og der skal selvfølgelig bruges batterier. Så jeg har været lige ved at finde en værktøjskasse, som har den, jeg skal bruge til at få en skruen op med. Så det prøver jeg lige allerførst at se. Og nogle batterier skal man bruge sådan nogle steder. Det vil jeg stå på kinesisk. Det ved jeg ikke. Jeg står på engelsk den anden side. Juhu! To gange en dobbelt A-batterier. Okay. Så må jeg i gang med at se, om jeg har to gange AA-batterier. Jeg skal faktisk bruge tre. Men det er tre batterier, men det er med to A'er. Okay. Det bruger jeg. Sådan der. Så fandt jeg tre batterier, der passede. Og en hulens masse andre batterier, jeg lige skal have fundet ud af, om de kan oplades, eller skal jeg købe mig et sæt batterier. Ja, det er nogle gamle batterier, men de kan oplades, nogle kan ikke oplades, det er et andet der. Nå, der kom strøm på den igen. Jeg ved ikke, om jeg kan teste den her ene person, end jeg skal vente til, at jeg får min ølbutik. Men vi bruger lige. Har jeg nogensinde fået de der el næste gang? Et godt træk og prøve og se om der er stød i et hegn. Det er at tage et tørt stress eller restrå, gerne flattet. Og hegnet skal også være sådan tørt. Dernæst. Skal jeg se. Dernæst. Lukke sådan på hegnet. Hvis du mærker små knister, så er der stød. Hvis jeg står på starten på tid. Nå, vi prøver. Nå. Nu har jeg min hånd på, og jeg spænder lige ekstra godt fat, hvis det kan lade sig gøre. Sådan der. Hvad skal det være, vi skal gøre? Har jeg haft sex inden for det seneste år? Seriøst? Var det det? Eller fordi jeg skal lægge min hånd længere frem måske? Hvad fanden er det lige præcis, hvis jeg kan lægge min hånd den? Kasse! Jeg viser jo ikke præcis, hvor man skal lægge sin hånd. Har jeg haft tre kærester inden for det seneste tre måneder? Det var den der. Okay. Har jeg kørt 35 km i timen på en scooter 30? Seriøst? Det kunne jeg mærke, det var ikke engang et sted. Nej. Det virker nogle gange. Men det skal jeg lige se, at jeg har fået OneBait! Shoutout til, eller det er ikke det er mine penge der, men shoutout til det sted, hvor jeg har købt den her, nu kan I huske, hjemmesiden med lokale. I kan lige tænke på pakkelabelen, hvor den kommer fra, kan I det? Det er JKZ Racking APS Webpakkeriet befinder sig i
Charing. Uden J. Charing. Nu er det som noget, der ligger over med Horsens. Næh, fuck det. Jeg har aldrig nogensinde i alle mine 25 år kysset en pige. Det føles ikke, som om den virker. Men selvfølgelig har jeg det lidt. Men jeg fik egentlig sådan, at jeg har siddet... jeg arbejder på at søge det her donation til. Det er bare test, den kører med. Jeg har også forslået photos og mange ting i Streamlabs til. Okay. Jeg ved ikke, om det virker, men jeg har test. Nu er jeg testet, og det er samme i. Jeg tror lige, sådan en venner på besøg, eller har brugt mine venner. Så hvis der er spørgsmål til mig, så skriv gerne under den her video. Så kan det være, at jeg laver en liste i ting, de skal stille mig, og så stiller jeg dem, når jeg har de samme spørgsmål. Skriv under videoen her, om I har en god idé til test, så vi ser, om den her egentlig virker. Så lader mig se deres reaktion. Så det bliver sjovt at lege med den i en anden YouTube video. Tak fordi I så med. Husk at trykke på subscribe-knappen, husk at trykke på klokken, så I får ding ding besked, når der kommer en ny video.